kæmpe. Den er stor, den her. Okay, jeg kommer. Jeg kommer. Yes, jeg kommer. Jeg har aldrig set så stor en fisk i mit liv før. Den her. Rasmus! Den er stor. Den er rigtig stor. Jeg har aldrig set Ja, nu koncentrerer du dig. Jeg ser det. Jeg skynder mig alt, hvad jeg kan her. Den er stor. Ja. Jeg har aldrig set den. Jeg skynder mig ind med mit net, eller min stang, okay? Så jeg kan... Jeg skynder mig, Rasmus. Jeg kommer her. Nu skal vi huske, vi kan ikke tage den for tidligt, ikke også? Jeg har set det, Det er en rigtig stor en. Det banker om. Yes, tag det roligt her. Yes. Den er kæmpe. Jeg gør det så godt, jeg kan, okay? Det tager stille og roligt. Yep. Og du siger til, når jeg må tage den? Ja. Den er stor. Den tog lige, mand. Pas på, at det ikke går for langt væk fra mig af. Jeg så det godt. Det lød mega godt. Jeg prøver at få den ind på det lave her. Ja. Husk, den er ikke klar endnu. Det er sådan... Det er en plus. Det er en 60'er, det der. Du siger til, hvis jeg skal tage den, ikke også? Jamen, du må godt prøve at komme bagfra den. Jeg prøver bare. Den var sgu ikke med hjem endnu. Kan du gå hen der her? Det kan jeg ikke, nej. Gå ind bag stenen der, Rasmus. Ikke også? Det kommer til dig nu. Yes. Han vil sgu ikke med hjem endnu. Pas på den ikke... Yep. Det er lige før du bare skal kratte den ind af, Rasmus. Jeg er bare begyndt. Yes, man! Kan du lide den nøtning der? Sådan, værsgo, ven! Sådan, mand! Tillykke, mand! Fuck, var det en konge, ven! Nej! Kæft, nu udlev den to, mand! Var det fedt! Det er den største fisk, jeg nogensinde har set! Den er tyk, mand! Shit, Rasmus! Nej. Oh my god, mand!